Har I lavet lektier? Ja, altså, der stod ikke noget inde på ugeplanen. Nej, men det stod på MiBook. Jamen, vi kan jo alle lektier står inde. Ja, men mine står på MiBook. Og hvis I ikke har lavet dem, så får I stadig hjem. Må vi få noget svigt? Nej, det er kun til lærer. Nu har I jo ikke trukket mit fag, men I kan jo altid komme til mig, fordi jeg er jo rigtig god til sådan engelsk. Og synopseskrivning, så I kan jo bare komme til mig, og hvis I så sidder derhjemme klokken 2 om natten og har brug for hjælp, så ringer I bare. Det er lidt træls, men I ringer bare, så har jeg masser af tid. Og ellers, så kan I gå ind på min YouTube-kanal. I søger bare på mit navn, så kommer frem, der er hjælp til alverdens fag. I dag, der skal vi have om sinus, cosinus og tangens, og vi skal arbejde rigtig hårdt i dag. Det har vi haft om. Det er de samme opgaver. Det er bare fordi, jeg er ikke fatter. Fuck jer alle sammen. Fie, kan jeg ikke lige bede dig om at oversætte det engang? Jeg tror godt, at hele klassen godt vil vide, hvad det betyder. Nej, jeg ved ikke. Jo, kan du ikke lige finde ud af, hvor de slår det op eller noget? Som jeg sagde, vi skal have med cosinus, sinus og tangens i dag. Og, Kan vi ikke se et billede af din datter? Nej. Jo, kom nu. Vi vil rigtig gerne se et billede af din datter. Okay, du har ikke. Det her. Fed taske, hvor det er. Ej, mange tak. Jeg er faktisk bare nede ved Alexander. Godmorgen, folks. Den er 57. Hey! Nej, tak. Alle sammen, sluk jeres devices. Vi går i gang. I skal alle sammen ind på MiBook. Hvor er det hen, jeg skal trykke? Ikke der. Der!